Ja, men jeg når det fandme ikke. Det er helt ærligt. Nej, men der kommer vel folk nok, gør ikke det? Ja, det. Jamen, det ved du godt. Det er sådan er hestefolk jo. Det er fordi, vi skal bestemme os en time før vi skal afsted. Ja, det er det. Du ved selv, hvordan det er. Men altså, jeg tror ikke, jeg når det. Men når jeg det, så kommer jeg selvfølgelig. Men det er i orden. Det er godt, det prøver vi. Tak, i lige måde.